Der sker vist noget ude i skolegården. Vikaren kommer. Vi skal have vikar. Nu skal det hele forberedes. Der må lægges knaldperler ud. Vi skal have savet lidt i stoleben, så det er parat til at gå i stykker. Og væggeuret skal gemmes i kateterskuffen. Men ak. Inspektøren har besluttet sig for selv at tage timen. Nu skal I bare se. Lige når hun kommer, så skal vi have tændt for den store bombe her. Nej, hvad var nu det? Det er jo inspektøren. Lad os få slukket. Knaldperlerne ligger der jo. Hvem har lagt dem herop? Sikke noget. Må vi så få en rolig time? Hvad sker der nu? Det var jo stolen, der røg. Hvem i alverden har været i gang med den stol her? Hvad er nu det?